Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en virkelig speciel video i dag. Jeg er Kim, bedre kendt som Metges Worlds på YouTube. Og i dag så vil jeg faktisk tage jer med til en uforglemmelig rejse. Vi er her faktisk for at dykke ned i Novo Nordisk Sommerfest 2023. Dette er ikke bare en fejring af sommeren, men også en begivenhed, der forener nogle af de største musiknavne på et sted. Og måske kan der også komme lidt mere. Hvem ved, kan der være nogle bonuskunstnere eller et eller andet? Det finder vi ud af, så hæng på, så vi kan se nogle af de her kunstnere og hvad der sker til en Novo Sommerfest. God fornøjelse med videoen. Welcome to the summer party 2023. Are you ready to party? This is no ordinary party. This is a birthday party. It's a 100 year birthday party. Did you bring your dancing shoes? That's the spirit. And you have deserved the biggest party of our times, because performance is fantastic. We are celebrating a 100-year-old birthday, but in the strongest shape ever. So I wish you a fantastic party tonight. Hvad glæder du dig mest til at se herude i dag? Jeg glæder mig til at se alle de gode artister, der kommer og spiller. Høre nogle god musik og hygge sammen med gode kollegaer. Der er ikke noget bestemt band eller kunstner, du er mere interesseret i end noget andet? Ja, altså jeg kunne faktisk godt tænke mig at se Rahim spille senere hen på aftenen. Og så alle de andre bands også. Line-up for bands, når der kommer, de er super. Så fedt. Dem glæder jeg faktisk meget at se. Godt. Ja. Tak for det. Hvem jeg har glædet mig mest til at se? Ja. Jeg kender faktisk ikke nogen, der kommer, sådan helt ærligt. Jeg har ikke rigtig... Jeg kommer bare fra... Ja. Okay. Du kender slet ikke Inferno eller nogen af de andre? Okay, jamen sådan er det jo bare. Yeah. Så er det jo kun en ren oplevelse for dig jo. Ja, det er det nemlig. Fedt. Ja. Tak skal du have. Hende der spiller nu. Stine Brandt. Ja. Hende du glæder dig mest til at se i dag. Super. Tak for det. Jeg har glædet mig mest til at se Inferno og Tobias Rahim og Kato. Ja, vi var så heldige, at der kom en ekstra scene. Ja. Ja, med noget bonus på. Ja. Så det er fedt. Det er mega fedt. Ja. Det er så dejligt. Tak for det. We'll be right back.
er simpelthen, hvad jeg har til jer i dag. Jeg håber, at I har nydt det alle sammen. Og jeg håber, at I vil vende tilbage næste år. Måske samme sted og tid. Og jeg synes, at I skal abonnere til min kanal. Og det er gratis, så det koster jer ikke en grød reje. Kan I have det godt, så vi ses i næste video.